Med hende der. Jeg vil ikke skifte klæ. På slap line. Skifte klæ. Nej, hvad siger du? Skifte først. Nå, men Anders har ikke hjemme i går. Anders vil tage med i dag. Og Susanne har fået den Anders i morgen. Og jeg har jo arbejdet i 10 kommer, så har jeg lavet mad og Har I gået? Så han jeg ved slet ikke, alle de her programmer er. De har simpelthen så mange programmer inde på det her Viaplay, og har ingenting styr på, hvad det er. Det ved jeg Men faktisk det er jo ikke gratis. Nej, nu kan man hente det gratis, ikke? Det har vi så gjort. Hvad kan man hente gratis? Viaplay. En måned. Nå, fordi jeg har ikke set noget med Viaplay gratis. Jo, alt sammen. Ja, i en måned. Men så kan du sætte en ny e-mail ind, så hvis du har 7 e-mail, så kan du sætte 7 Ja, ja. Jeg har noget for... Nå ja, men det er da fint. Så der både jeg og Susanne og Julie og Louise har med at sige. Så. Jeg fatter da næste et halvt år. Ja, Ja, det gjorde også det samme, vi gjorde sidste år, da jeg vinter på. Det er bare, det er virkelig med, man skriver. Den skal bare være Den skal være gyldig. ja, for man skal godkende den. Ja, ja, de kommer jo alle sammen ind til dig. Nej, det er ikke, hvis man ikke skriver noget, som han ikke har oprettet, man ikke har oprettet. Jo, hvis du trykker på default inde på søgetegn, så gør det. Det tror jeg ikke, jeg har det fra. Og hvordan finder man det her program? Stop. Ej, prinsesser igen. Er det sådan noget... Ej, det er meget sjovt. Ej, det ligner lige noget for mig. Damer der. Hvorfor noget? Det er bare sådan et program, der er på at sige prinsesser. Det lyder som om det er rige kvinder, der skylder nogle penge væk. Jamen, sådan noget ser jeg slet Og ikke. du må lige fortælle mig, hvis der er nogle gode programmer her. Nå, men jeg kan ikke finde det der... Men Altså, jeg ser faktisk mest nyheder. Så jeg har faktisk ikke set så meget fjernsyn det sidste, Jeg har ikke set noget. det sidste par måneder. Jeg kan godt lide nyheder. Og når jeg så sætter mig ned for at se fjernsyn, så det næste, der sker, det er, selvom klokken er så 9:30 om aftenen, det er Susanne, hun så kritiserer mig for, at jeg så ikke laver noget, alt det andet, hun gerne vil have, jeg skal lave. Ikke halvt For eksempel, for eksempel sidde og lave biler eller sådan noget der. Jeg har prøvet at forklare hende det der med, at når jeg står op klokken 5 om morgenen, eller lidt over 5 om morgenen, Ja. så bare den der time, der har haft den der, bare med at